Husk at smile til kameraet, dreng. Jeg synes, det er åndssigt, at han prøver nogle gange, så han sindssygt, at han prøver at genstarte dem i de der samme positioner, når det er sådan noget totalt flyder mor uden for måtten. Bare op og stå. Man kan ikke genstarte det der. Så skal du hive dem ind på måtten. Du kan ikke nogen, der kan huske, hvordan de lå. Nu vill jag här med oss på 77.1. Var vi har bristen hos Abdullah Ahmed. Var vi har bristen Abdullah Ahmed.